Velkommen til dagens DJØF Study Talk. Jeg hedder Pia Ravn, og jeg sidder i DJØFs karriere og erhverv, hvor jeg til daglig arbejder med karriererådgivning, og blandt andet også rådgiver jeres studerende om, hvordan I kommer godt fra start på arbejdsmarkedet. I dag vil jeg fortælle om, hvordan man kan blive klogere på, hvad der er muligheder, når man læser teorist, hvad enten man læser kan-mærk-jur eller kan-jur. Jeg har valgt at slå de to studieretninger sammen, selvom jeg godt ved, at der er en lille forskel. Der er netop den forskel, at man som kan jur jo kan gå ind og blive advokatfuldmægtig og blive advokat og komme på et advokatkontor. Det kan man ikke som erhvervsjurist. Når jeg alligevel lægger dem sammen, så er det fordi en rigtig stor del af de forskellige jobs, som I kan søge på markedet, de er fælles for jer begge to. Så det håber jeg, at I også synes er en god idé. Formålet med dagens talk er at give jer indblik i, hvad er der rent faktisk af muligheder, særligt til jer, der snart er ved at være færdige med at studere, og måske endda sidder og sveder over den sidste del af studiet. Omvendt vil jeg sige, at hvis du er ny på dit studie, kan det også være en god idé lige at lytte lidt med, fordi det skader aldrig at begynde at gøre sig nogle overvejelser om, hvad pokker kunne egentlig godt tænke mig at lave, når jeg en dag bliver færdig med min uddannelse. Så stay put, det er en speed talk omkring arbejdsmarkedet for jer jurister. Det er således, at det er altid en rigtig god idé, når man skal søge job, at man går efter et mål, at man har gjort sig nogle overvejelser og nogle tanker om, hvorfor lige præcis det job, hvorfor lige præcis den her virksomhed. At man arbejder målrettet frem for havspredning. Men jeg vil også sige, at det er også en rigtig god idé at være nysgerrig, for i ens researcharbejde vil det vise sig ganske ofte, at der er nogle muligheder, man slet ikke vidste var der, da man gik i gang. Så gå efter dit drømmejob, men vær også opmærksom på, at det kan være, at det viser sig at være noget helt andet. Dit første job er heller ikke det, der nødvendigvis definerer hele din karriere. Jeg oplever jævnligt, at jeg møder medlemmer, som har valgt, besluttet, startet et job, som det viser sig faktisk ikke at være lige præcis det rigtige job. At man ikke trives, og man ikke synes, man skulle lave det, som man rigtig gerne ville. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, hvor længe skal jeg så blive i det job? Og det er svært at sige helt præcis, hvor længe man skal blive. Men en god idé kan i hvert fald være, at hvis du finder ud af, at starten på din karriere ikke var ligesom du gerne vil have, at du så, hvis det er muligt, bliver i jobbet, mens du søger væk og over til et andet job. Når man rekrutterer, det har jeg gjort i mange år, så kigger jeg også på, hvad er return on investment i rekrutteringen, og der vil tommelfingerreglen nok være for en del beslutningstagere, at de forventer, at man er et par år i jobbet, for ligesom man har fået return on investment. Men jeg vil kun anbefale, at hvis det viser sig at være et fejlskud, den beslutning, man har truffet i sit job, ikke trives, ikke oplever, at man bruger sine kompetencer, ikke er en del af et team eller ikke fungerer med sin chef, så se og søg videre. Og sørg selvfølgelig også for at få hjælp af os inde i DJØF undervejs. Det er derfor, vi er her. Men altså, gør dig nogle overvejelser, og jeg vil prøve at se, om ikke jeg kan hjælpe dig med, hvordan du kan lave dem i den her lille talk. De overordnede tendenser på arbejdsmarkedet er, at vi kan sige, at den gode nyhed er, at djøffernes arbejdsmarked er vokset stødt igennem de sidste 10 år. Der kommer flere akademikere på arbejdsmarkedet, og en meget stor andel af dem er det, vi kalder djøffere. Særligt den private sektor, og særligt de små og mellemstore virksomheder, er vokset og har fået flere akademikere i deres medarbejderstab. Den dårlige nyhed er, at grundet coronakrisen lige nu, så kan man sige, at arbejdsmarkedet er frosset lidt fast. Der er ikke helt så mange jobs, som der var for 2 måneder siden. Vi oplever også, at nogle rekrutteringer enten bliver sat på pause, det sker særligt i det offentlige, eller at rekrutteringerne tager længere tid, og den simple årsag, at det har været umuligt at onboarde nye medarbejdere på den gode gammeldags manier, hvis man kan sige det sådan, altså offline, så det har jo været primært digital onboarding, og det gør situationen lidt anderledes. Så markedet er lidt anderledes lige nu, men fortvivl ikke, der er jobs. Jeg har været inde og kigge, og det skal der nok også komme masser af. Vi får godt nok lige en sommerferie, hvor vi jo traditionelt ved, at der ikke er helt så mange jobs hen over sommeren. Det skal der nok komme efter sommerferien, det håber jeg i hvert fald. I DJØF laver vi cirka hver andet år en undersøgelse, vi kalder Sådan fik de jobbet, hvor vi spørger nye uddannede, hvordan de fik deres første kandidatjob. Og der er nogle mønstre, der viser sig her, som kan være gode at vide. Måske også særligt til jer, som ikke er nået så langt i studiet. En meget udslagsgivende faktor er, at man har haft et studierelevant arbejde. Det viser sig faktisk, at cirka en tredjedel af dem, der havde studierelevant arbejde, blev i deres studierelevante job som studerende og fik det konverteret til et kandidatjob. Så det kan for en del mennesker altså være en forholdsvis nem adgang ind på kandidatarbejdsmarkedet. Dem, der hurtigt fik job, var dem, der søgte, mens de skrev speciale.
Om det stadig vil være tilfældet her i 2020 med de tider, vi har lige nu, det er jo så svært at sige, fordi vi jo som sagt kan se, at tingene har bremset lidt op. Knap halvdelen af dem, der fik job i 2018, og det var så ikke kun jurister, men i det hele taget nyuddannede kandidater, de fik det, vi kunne kalde en små eller mellemstor virksomhed, altså med under 200 ansatte. Og da det er en meget stor del af det danske arbejdsmarked, der består af den type virksomheder og organisationer, så vil det nok også være der, hvor det vil være nemt for jer at komme ind. Endelig er det også vigtigt at sige, at det kræver en indsats at få et job. 80% af dem, der fik job i 2018, det fik de inden for deres første 6 måneder, efter de dimitterede, men de havde altså også lavet en del ansøgninger og har gået til lidt over 3 jobsamtaler. Så derfor, fat pinden, små ærmerne op, der skal arbejdes for det, og måske skal der endda arbejdes en lille smule mere for det, lige nu, hvor arbejdsmarkedet ser ud, som det gør. Hvor arbejder juristerne så henne? Ja, faktisk talt, så arbejder I alle steder. Alle steder, hvor der indgår en eller anden type arbejde, hvor man skal leve op til nogle krav og retningslinjer og forordninger på EU-niveau eller nationalt niveau, der er der ofte jurister tilknyttet. Det er nogenlunde sådan, at det er 50-50 mellem det offentlige og det private marked. En lille større andel på det offentlige marked, men lur mig om ikke det gennem de næste års tid måske vil udligne sig nogenlunde. I det offentlige er det særligt ministerierne og de forskellige styrelser, som ansætter jurister, anklagemyndigheden og politiet. Der er mange jurister ansat. Særligt, hvis vi kigger på virksomhedsniveau, der er det skat. Skat ansætter mange, også lige for tiden, nu hvor der skal opbygges de 7 nye styrelser. Københavns Kommune, som jo i forvejen er Danmarks største arbejdsgiver, ansætter en del jurister. Og endelig så er der Skatteankestyrelsen, som er en styrelse ud over de 7 styrelser, som også ansætter en del jurister. Hvis vi kigger på det private arbejdsmarked, så er det helt naturligt advokatkontorerne, som ansætter mange jurister. Og det gør de jo naturligvis, fordi man skal ind og være advokatfuldmægtig, tage sin 3-årige uddannelse der, og bagefter kan man søge en bestilling som advokat, så der er man jo en fødekæde for at komme ind i advokatvirksomheden og måske blive partner på sigt. Derudover så er det de private erhvervsvirksomheder, særligt de store virksomheder, har en hel del jurister, der er juridiske afdelinger. Der er mange forskellige typer af juridiske jobs i de private erhvervsvirksomheder. Alt fra skatteforhold, internationale forhold, immateriel ret osv. Hvis vi kigger på de store virksomheder, der er her, så er ATP en virksomhed, som virkelig afsager mange jurister, og det er jo en lidt anderledes privat virksomhed, der nu forvalter en masse milliarder for staten. Derudover er det eksempelvis Kammeradvokaten og Kromann Rømer, det kunne også være Bæk Bruun, der er en hel del store advokatfirmaer. Og endelig kunne vi også kigge på C50-indekset af store erhvervsvirksomheder, som har mange jurister ansat og laver som sagt mange forskellige typer af jobs, både mere finansiel, skattemæssig, teknisk karakter. De kan have mange specialiseringer der. Når man er nyuddannet jurist, så er der særligt 2 titler, som er meget udbredt, og i det offentlige er det at være fuldmægtig, og i det private at være konsulent. Så det kan være en lille hjælp at gå efter at kigge på de titler, hvis det skal være. Som jeg allerede har sagt, så er der en del muligheder i små og mellemstore virksomheder. Kig derhen. Det, der er interessant her, det er også, at det tit er virksomheder, som man ikke nødvendigvis kender til. Det kan være, at de bevæger sig på det, vi kalder B2B-markedet, altså business-to-business-markedet. Det kan være, at de gør et stort nummer af sig selv i den offentlige debat, eller har et meget kendt image, hvorfor at egentlig kan de være en stor og interessant virksomhed. Vi kender dem bare ikke. Og jeg kan give et eksempel her. Jeg har været inde og kigge lidt på jobs, der er lige nu her i midten af april, og jeg har fundet 9 jobs. Jeg har kigget primært efter nyuddannede jurister. Størstedelen af dem er både for Kan Jur, selvfølgelig. Der er et par enkelte, særligt over i Akura advokatkontoret, hvor man, der kan man faktisk også være begge dele, hvor det ikke skal være liv, så det passer ikke engang, hvad jeg siger. Men ellers vil jeg sige, at det, der hedder CGI, de kører et talentprogram her, hvor man godt nok skal have en vis interesse inden for IT, men det kan man vel også have, selvom man læser til jurist. De tager meget bredt ind af uddannelsesmæssig baggrund, og CGI er faktisk verdens femte største IT-supplier, så inden for noget datasystemer. Så her er der altså tale om en virksomhed, som måske en del af os slet ikke kender, til trods for, at den faktisk er ret stor.
Ellers vil I se, at her både offentlige og private virksomheder har par jobs for nogle kommuner. Der er forskellige typer af specialiseringer. Der er inden for skat, der er inden for hvidvask, der er inden for HR. Der er med andre ord rig mulighed for at måske finde lige præcis det, som du brænder for i forhold til den, de fag, som du har valgt at gå efter på dit jurastudie. Jeg kunne også have taget et par job med fra Grønland. Det er også muligt at komme derop og arbejde. Så der er en hel del bred vifte af jobs klar lige nu, også til nyuddannede jurister. Jeg har også dækket bredt i hele Danmark, for at det ikke skal være liv. Der er både Ribe, Aarhus, Ballerup, København, Odense, Finanssæt. Så de her 9 stillingsopslag, de afspejler egentlig meget godt den bredde, der er i, hvad jurister kan lave. Så når jeg er alle vegne, er det også fordi, der er mange forskellige typer af jobs. Alt fra sagsbehandling til at sikre, at tingene bliver kørt i de processer, som du nu engang også lovgivningsmæssigt er besluttet til kontrakt, udbud, EU, forhandling. Der kan være noget, der er meget mere politisk betinget, og hvor man også skal betjene nogen, der arbejder mere politisk. Og så er der hele compliance-området, altså lever vi op til EU-krav og standarder. Og det er jo et område, der har fyldt rigtig meget her de sidste års tid. Så er der selvfølgelig hele området inden for, hvor det kun er advokater og anklager, som handler om retssager og juridiske forhold der. Så en stor palette af forskellige typer af opgaver findes der for juristen. Det afspejler sig selvfølgelig også i de kompetencer, man skal have med sig, når man går ind i et juristjob. Og hvis man skulle prøve at gruppere dem, så kunne man sige, at det er jo som udgangspunkt, skal man kunne sætte sig ind i kompliceret viden. Komplicerede sager, hvor man skal finde ud af, hvad er dybest set ret og rang i det her. Og at kunne analysere det, rubricere det, forhandle det, få det til at materialisere sig på en måde, så det også kan kommunikeres, så man faktisk kan rådgive om det. Så andre kan komme videre i deres arbejde. Hvad enten det er i en retssag, eller det er i en arbejdsmæssig sammenhæng i en erhvervsvirksomhed. Så kompetencerne kan være mange forskellige arter. Det vi typisk ser jo også, det er, at når du som jurist er kommet i gang med dit arbejde, så undervejs finder du også ud af, hvad du brænder for. Og hvis du brænder for det meget juridiske felt, så er det måske at specialisere sig inden for noget særligt. Der det kan være mergers and acquisition, arveret, menneskeret, kan være det retslige område, hvor du tænker, det der skal være specialist. Men jeg oplever også jurister, som vælger at specialisere sig mere over i det generelle eller i det ledelsesmæssige element. Og det er der selvfølgelig også en mulighed for, når man kommer længere i sit arbejdsliv. Se, for at kunne lave den her lille speed-snak for jer, så har jeg også selvfølgelig også researchet, og jeg har kigget forskellige steder her. Jeg har først og fremmest kigget inde på Djøfs hjemmeside, djøf.dk/hvad kan jeg blive, hvor vi har vist forskellige retninger og muligheder for både kan være jur og for kan jur. Der er også mange andre studieretninger, hvor man kan gå ind og se det samme. Hvor arbejder man typisk hen? Hvad er det for nogle titler, man har? Hvad er det for nogle kompetencer og opgaver, man løser der? Men ellers vil jeg sige, at det er en rigtig god idé at lave research på arbejdsmarkedet. I det hele taget, også når I er i starten af jeres studie, følge med. Lav en jobagent. Kig på jobannoncer. Jeg siger ikke, I skal gøre det hver uge, men en gang imellem lige finde ud af, hvad rører der sig egentlig. For der er selvfølgelig også ting, der ændrer sig undervejs, og der kommer nye tendenser. Det kan også være en god idé at følge virksomheder og organisationer, steder hvor I tænker, her kunne jeg faktisk godt tænke mig at være. Så følg dem på LinkedIn. Følg eventuelt meget gerne nogle specifikke personer, nogle I har mødt på jeres vej, nogle I har læst om, nogle I har set, hvor I tænker, de kan noget særligt, de er interessante. Ræk gerne ud til dem. Skriv hej, jeg hedder sådan og sådan, og jeg læser det og det. Du laver noget, der er interessant, må jeg følge dig her. Og så kan det være, at det en dag viser sig at være en rigtig god idé, at man allerede har kontakten, fordi der kommer en mulighed, hvor man faktisk godt kunne have lyst til at skrive til vedkommende og sige, remember me. Derudover er der også en vældig god funktion på LinkedIn, som hedder alumni-funktionen, hvor man kan gå ind og søge på forskellige universiteter, forskellige studieretninger og årgange, og blive inspireret af, hvad har de andre egentlig fået ud af deres studie? Hvor arbejder de hen? Hvad laver de? Hvad er det for nogle profiler? Så min opfordring til jer vil være, vær nysgerrig. Selvom vi er målrettet, så prøv en gang at orientere jer mod, hvilke muligheder der er i markedet. I har selvfølgelig også Djøf. I kan altid bruge Djøf, også i den sammenhæng. Vi er her til det samme. Så skal du til at søge dit kandidatjob, så kan du booke os til noget CV-sparring, noget ansøgningsfeedback på
det, du gerne, på det job, du rigtig gerne vil søge. Du kan faktisk også godt snakke med os omkring det at gå til en jobsamtale. Og selvfølgelig kan du også snakke med os, hvis du når dertil, hvor du faktisk skal have set din kontrakt igennem, fordi du er der, hvor du skal have skrevet en kontrakt under. Eller du måske initialt, når du skal til din første jobsamtale, egentlig godt kunne have brug for at vide, hvordan ligger det her job nogenlunde lønmæssigt. Dels så har vi en lønberegner på Djøfs hjemmeside, men man kan også altid ringe ind og høre om, hvordan er lønniveauet i den type organisation. Så kan du få hjælp til det, når du er medlem af Djøf. Når så du har landet jobbet og kommet i gang, så vil jeg også anbefale dig at kigge på, hvad du har muligheder for at bruge Djøf der. Vi har en Djøf-mentorordning, hvor mentor udmærker sig ved at have nogle års flere erfaring på banen, end du har, men har jo, kan stadig godt huske, hvordan det var at være ny på arbejdsmarkedet, og hvilke erfaringer og oplevelser der var i det. Så det at have en at spare med, som man ikke kender og ikke har noget på spil med, kan være en rigtig god idé. Både for at ventilere det, man oplever, men sandelig også for at høre, hvordan har andre gjort det, de stod i samme situation. Du kan også blive en del af et Young Professional Netværk, hvor vi laver netværk for en 12-15 mennesker med forskellige uddannelsesmæssige baggrunde, men fælles for dem alle er, at det er deres første job, og hvor man taler omkring nogle af de oplevelser og udfordringer, man står i, som når man er ny i sit første kandidatjob. For det er meget forskelligt fra at have læst på universitet. Du kan selvfølgelig også holde dig løbende opdateret via Djøf. Som sagt kan du ringe ind og høre om løn. Det kan være, der er nogle ændrede forhold i de kontrakt, som du er usikker på, som du har brug for at vende og spare med os. Hiv endelig fat i os. Eller du kan få en karrieresamtale, når du tænker, nu er det på tide til, at jeg måske skulle overveje, at jeg vil gøre noget andet. Så selv i disse tider, hvor der er stadig corona herude, så kan du stadig tage fat i os, når du skal i gang med at søge dit job nu her. Forhåbentlig lige om lidt. Vi er klar med telefonerne, vi er også på mail, og vi er selvfølgelig også på chatten. Så alt det får du, når du er medlem af Djøf. Det gode det er, at hvis du ikke er medlem af Djøf, så kan du selvfølgelig melde dig ind lige nu, og det koster 0 kroner frem til 1. august. Og lige så snart du har meldt dig ind, så kan du naturligvis også gøre brug af alle vores services. Så på med vanden. Jeg håber, at du skal til at i gang med at søge dit første job. Og så ønsker jeg dig held og lykke, og måske er det en dag dit drømmejob. Så prøv med det.